Vi har Katrine i stolen i dag, som gerne vil have en balayage. En forholdsvis naturlig balayage, men der må også gerne ske noget. Hun er selv en tonehøjde 6 i bunden, og så på mellemstykket, så rører hun ud og bliver en 7'er. Og så er hun en 8'er ude på spidsen, hvor hun har nogle gamle lyse reflekser. Man kan jo sige, at det er jo altid lidt farligt, når der kommer en ind, der gerne vil have en balayage, hvor det er, at de viser billeder for Instagram. Fordi man ved ikke på forhånd, hvor lang tid det har taget at lave det hår, der er på det billede på Instagram. Det kan være, at det er lavet over flere omgange, eller det er lavet på 6 timer, 7 timer eller 10 timer. Så derfor er det ekstremt vigtigt, at man får kundens forventninger ned, hvor du er på et niveau, hvor du ved, at du kan ramme. Hvis ikke bedre end det, så hellere gå med livrem og seler, for at være sikker på, at man ikke bare siger, jamen det klarer vi, og du får det på billedet, fordi at kunden skal nok blive skuffet så, fordi at de har altid en eller anden idé om præcis, hvad de gerne vil have. Man kan måske ikke altid forklare det. Så det er ekstremt vigtigt, at man lige får afstemt inden. Og så også få afstemt, om der er farve i, for der er ekstrem forskel på at lege på et naturligt hår eller et farvet hår. Så det, jeg gør nu, det er, at jeg laver den klassiske lavkageinddeling. Det er meget forskelligt, hvordan jeg griber en balayage an. I det her tilfælde, der vil vi gerne have den er naturlig, så derfor kommer jeg til at lave 3 forskellige fragmenter. Noget i frihånd og noget i sølvpapir. Og grunden til, at jeg ikke altid laver en balayage i frihånd, det er, at hvis man putter det ind, pakker det ind i sølvpapir, så varmer det bedre, og så får du lysere og mere ensartet grundlag. Så det starter jeg med, og så viser jeg step by step, hvad jeg gør. Og så vasker vi det, når det er klart, og så laver vi en toning bagefter, hvis der er behov for det. Det er jo ikke sikkert, der er det. Det ved man ikke før til sidst. Jeg har blandet 2 farver i dag. Jeg har blandet en Studio Blond, den blå paste med 9%. Og så har jeg blandet en Inoa halv 10 og halv 10,11 med 9% også. Grunden til, at jeg har valgt en 0,11 farve, det er ikke fordi vi ønsker et koldt grundlag eller noget, eller et koldt resultat. Det er simpelthen fordi, at når man putter en farve, en almindelig farve oven på et hår, så lysner den varmere op. Så hvis jeg vælger en varm farve på, så bliver den meget varm. Og jeg vil gerne dæmpe den en lille smule, så den bliver lidt mere sandet. Så derfor gør jeg det. Og det er også grunden til, at jeg tager halv grundfarve. Det er for at nedtone de varme pigmenter, for at få et pænere resultat. Så det vi gør nu, det er, at jeg viser, hvordan jeg gør step by step. Lægger de 3 forskellige metoder ind i håret. Så det jeg gør nu, som jeg faktisk altid gør for det meste, når jeg laver en balayage, det er, at jeg kører skråinddelinger, så jeg kommer op og får sådan en skrå hele vejen op her bag på nakken. Jeg tager forholdsvis en stor passé, i og med at vi ønsker et naturligt grundlag, så derfor tager jeg en lidt større passé. Det første, jeg starter med i nakken, det er at tupere helt vildt meget. For vi vil gerne have, at nakken er en lille smule mørkere. Og der tager jeg min Inoa-farve. Det var første step. Anden metode, jeg så lægger ind, jeg kører stadig i skrå inddelinger. Jeg laver en forholdsvis lille passé. Det er sådan her ud. Der laver jeg en lille babylight. Sådan her. Helt tynd og fin.
og tager min Studio Blond. Man behøver ikke at komme hele vejen op til bunden, men skal være længere op i forhold til den, vi lige har lavet helt nederst i nakken. Det må godt være sådan lidt blendet tilfældigt. Helst sørg for, at der ikke ligger nogen store former for klumper af farve heroppe, så den bliver blendet stille og roligt. Grunden til, at jeg lægger en fold på her, det er, at jeg ikke vil smække farven op på det her grundlag, som gør, at den så bliver ens alligevel. Så derfor folder jeg papiret 2 gange. Sidste step, det er i frihånd, og der kører jeg stadig skrå inddelinger. Kører også en forholdsvis bred inddeling. Her er der så flere forskellige måder at gribe den an på. Den jeg godt kan lide, det er, at jeg bare laver rimelig store vævninger. Kører den sådan her. Tager mit board. Lægger den på, holder fast. Tager min Studio Blond igen og kører som et V. Og her er det ekstremt vigtigt, ligesom hvis man maler en væg derhjemme, at man ikke gider at have de der rammer. At man får blendet godt igennem. Og der må godt komme godt med farve på, det skal man ikke være bange for, så længe man får blendet det. Grunden til, at jeg ikke bruger freehand lining, er simpelthen fordi, at jeg synes ikke, den lysner lige så godt, som almindelig blegning gør. Og i og med, at vi kun har mellem 3-4 timer at lave en balayage i, så forsinker det mig i hvert fald endnu mere, at det tager længere tid for den at lysne. Så derfor vil jeg hellere bare pakke det ind, og så er jeg sikker på, at jeg får et ordentligt lysningsresultat. Så kører jeg igen. Og så starter jeg egentlig bare forfra med at tupere. Så det er en af de 3 steps, jeg kører. Og stadig med en Nora-farven. Det er vigtigt, at man får farvemættet spidserne, fordi Noras farver de er meget sarte, så der skal man virkelig være sikker på, at man har været over det hele, ellers så får man et plettet resultat. Og heroppe, der fader jeg den bare stille og roligt. Jeg starter altså med at påføre mit første strøg hernede, fordi så får jeg ikke lavet den her form for kant heroppe. Hvis man har en kunde, der har svært ved at få tuperet håret, hvor det hurtigt falder lidt ud igen, så kan man gøre det. Nu er det ikke det her tilfælde, men så kan man sætte sin kam fast heroppe. Så holder den på tuperingen op imod, hvis det bliver et problem.
Og det samme gør jeg over i den anden side. Jeg lad den her være. Den skal jeg bruge bagefter. For eksempel de her 2 farver, det er faktisk samme farve. Den eneste forskel er, at den her det er en baby light, så der har været mindre hår, så der kunne komme mere produkt på, så den lyser mere op. Og så har vi den, der ligger her. Det er også en blegning og samme bejsestyrke. Den lyser lidt langsommere, fordi vi har mere hår. Og det gør bare, at der kommer mere spil, så derfor laver jeg også alle de her forskellige farvenuancer. Og måder at lægge det ind på, så man ikke skal have 5 forskellige farveskåle. Man kan bare nøjes med 2, men stadig få lavet 3 forskellige farver. Jeg har blandet en toning, og det er Dear Light 10,13 med 1,8%. Og det er fordi, jeg gerne vil have, at den skal være sådan lidt sandet, men endelig ikke trække tonehøjden ned. Så det er der. Så det ligger jeg bare i, ligesom jeg vil lave en helt almindelig toning. Grunden til, at jeg bruger 1,8% og Dear Light farver og ikke Dear Sheds farver, det er fordi, at Dear Light farverne er mere skånsomme frem for Dear Sheds farverne. Plus Dear Sheds farverne, de går ind og gnaver på ens eget grundlag, det vi ikke har farvet, naturhår. Og det har vi jo ikke lyst til i det her tilfælde, hvor vi gerne vil have et naturligt resultat, hvor man ikke skal være afhængig af farvehåret hele tiden, så vi har vores egen grundfarve. Så derfor vil jeg tage en Dear Light farve.